Så må du få godt mad, ikke? Jo, det er lidt dig, altså. Ja. Velkommen her til Lisjøen. Det navn er Henrik Vasse, jeg har fornøjet for at være formand for bestyrelsen. Og vi er jo stolte af at blive valgt ud som et besøgssted, og sådan, når en gang den prominente kvinder sætter deres øjne falder på os. Men vi kan også sige, at vi er lidt vant til det, for sidste gang der var det dronningen. Det går ned ad bakke. Jeg skal lige, inden vi går i gang, så lave en kort præsentation af det team, som vi stiller op med her. Som sagt, jeg hedder Henrik Vass og bestyrelsesformand, så har vi Uffe Bro, som er næstformand og medlem af kommunalbestyrelsen i Vesthimmerlands Kommune, men ikke udpeget af kommunen, men valgt på København sammen. Ja. Ildsjæl. Ja. Per Baklaven, står her, ja. Også medlem af kommunalbestyrelsen, men udpeget. Og Jens Lauritsen, som står der, ja, er også bestyrelsesmedlem og udpeget af kommunen. Så har vi inviteret dig, Rosnes, som står der. Og det er fordi i vores museumslov, der står jo, at vi skal udvikle anvendelse og betydning af kultur og kulturarv for borgere og samfund. Og Leif er formand for Løgstør Erhvervsrådet. Og det er der, vi har meget tæt samarbejde om lige præcis det emne der. Det er derfor, vi besøger det blandt andet. Det var godt. Ja. Og det er også derfor, vi har inviteret Leif med i dag. Ja. Så har vi lige et par medarbejdere. Nanna er vores museumsinspektør. Ja. Og Claus, han har ikke et eller andet sted. Han arbejder for hovedet. Det er ham, der regerer her. Han er vores forvalter, både de første kommer. Så har vi endelig Anders Bloksgaard, som er vores direktør. Og Anders vil være vores guide i næste uge, hvor meget tid vi får. En time til halvanden. Jeg håber, vi bruger den tid her rigtig nyttigt, så vi lærer lidt af hinanden og får gensidig udbytte af besøget. Og hjertelig velkommen til Livsårsmuseet. Og så tager Anders over. Tak, fordi jeg gerne vil vise dig lidt rundt, at det skal være snart det hele. Det er jo også det egentlig aftalt med styrelsen, at du også gerne vil se lidt. Du kommer til et støde museum, bogstaveligt talt. Vi var sådan lidt ambivalent med det her besøg på det her tidspunkt, fordi alt er enten lukket ned, alle skibe er taget op af vandet, de er ved at blive restaureret, udstillingerne er ved at blive bygget om, men egentlig så overvejede vi faktisk at udskyde det lidt, sådan at du fik det her skinnende museum. Men tænk så egentlig efterfølgende, jamen helt ærligt, det er måske også en virkelighed. Ja, det her, jeg skal se. Ja, så du skal vide, om sommeren, hvor det er vores højsæson, så er det helt anderledes museum, du kommer til. Det blæser heller ikke så meget, som det gør nu, og det er heller ikke koldt. Vi starter her, så går vi over i det maritime oplevelsescenter, og så slutter vi over i den gamle stad, hvor vi holder et møde. Det er fint. Og der vil jeg lige folde ud på en 20 minutter tid, hvad vi er for en størrelse. Du skyder løs på mig alt, hvad du overhovedet vil. Det er godt. Så vil jeg starte med det her. Det er vores historiske bådbibliotek. Ja. Det vil være det kunstbibliotek. Her bliver der løbende taget både ind. Den ligger og tykker i en grøn lus på det over. Den skyder hver ene dag. Kommer ind i morgen. Er det sådan, så folk kan komme forbi og se, hvad vi laver? Eller? Det her er åbent, og det er gratis at komme ind. Ja. Og for os er det ikke nok, at skibstømmeren han laver godt restaureringsarbejde. Det er faktisk lige så vigtigt, at han ligger hammeren i gang imellem og fortæller, hvad han laver. Men det er det, jeg tænker. Altså det er der givetvis nogen, som synes, at det mindst lige så spændende, som at se, når polen ligger derude. Ved du hvad, det er det lige præcis. Ja. Og det er jo det, der så fint hedder den immaterielle kultur. Ja. Altså det der, vi ikke kan placere i en montre. Mm. Og vi må sige sådan en som Claus, han burde være i en montre efterhånden, fordi at det er et håndværk, der er ved at forsvinde. Ja. Nu er det Claus, der er i dag, men så er et væld af frivillige mennesker her, fisker, smede, motor. Og jeg vil også sige, at vi kunne ikke drive det her sted, hvis ikke vi havde den frivillige opbakning. Sådan er det bare. Men der er vi bare, jeg synes, der er alt for lidt opmærksomhed på, hvor meget frivillige bare altså, jeg kommer ikke på museet uden at komme på det. Der er en smittende effekt på arbejdsmiljøet, fordi det der med, at der er en masse mennesker, som er her, fordi de sådan bare er det skal jeg ikke. Det gør det. Mette Bock, det første, jeg godt vil vise dig, det er vores markedsføring. Og det er en indsamling, vi har fuldstændig lidt siden. Vi deler viden om både indsamling og i stedet også forskning, og det skal jeg nok vende tilbage til senere, hvordan vi griber det her. Men I vokser jo alle sammen på den måde, i stedet for at ligge og konkurrere med hinanden. Ja. Ved at samarbejde. Har man oplevet en generositet et sted fra, så er det sådan. Det er ikke så sikkert.
ramt, fordi det er kun en million, vi snakker om. Der er kun, kun det, der er nogen, der er meget større problemer. Ja, det er fint, det er sådan. Og vi havde... Har du åbent hele året? Ja, det prøver vi. Så har vi nogle lukkedage, men vi prøver sådan at holde gang i den hele året. Ja. Sin sejrsgang over hele verden. Ja. Og hernede gemmer der sig altså store fladfisk. Det var jo nyt for os at tage vand ind i museet. Det flytter sig jo. Så tror jeg heller... Ej, hvor er den flot. Og den fik vi en gave i 2008. Er der ikke sådan nogle kvadratmeter krav til, hvor mange kvadratmeter sådan en, der skal være? Ja, ikke bare det. Vi har ikke styrelse, vi har ikke nogen krav, vel Ole? Jeg tror aldrig, vi er blevet spurgt om det. Jeg har ikke på nogen. Men den ser da meget levende ud. Ja, den ser ud. Den ser ud, som den har det godt. Ja. Men har der et skateboard, eller hvad der ligger over bagved? Ja. Altså, der kommer flere arter til. Ja. Den er rigtig godt. Flytter den? Jamen, det er vi vældig tilpas med. Hvad er det, her? Her er vi simpelthen ved at få lavet et program lokalt, sådan at vi kan holde større foredrag. Ja. Med kig ud til fjorden. Lige præcis. Og altså nu har vi også. Ja. Men at komme herop som gæster, så har du lige pludselig hovedpersonen lige derude. Du har sejlarmen, så der er skift og fint. Og når jeg egentlig vil vise dig det, så er det fordi, her ser du lige. Ja. Danmark til en drejebro. Hvor er det en drejebro? Det er en drejebro, og den er fungeret selvfølgelig. Og apropos frivillige, så har vi jo et, vi kalder sig selv et kongeby, det har jeg lavet. Men altså folk, der møder ned ved kanalen og drejer den her bro, når vi sejler ud til drejebro, så får man lidt mere op. Thank you.